Hallo igen. Så er vi her. Ja. Ja, Mimi han var med i en enkelt episode, og vi blev enige om, at der var så meget ass-moving, at ja, vi blev simpelthen nødt til at shake it up. Så nu er du her. Ja, nu må vi se, om Christian Hink kan nakke mig. Det kan han nok godt, men lad os prøve. Det er jo, problemet er, at det er jo ikke helt lige så tilfredsstillende at vinde over dig. Det vil jo være. Nej, men du ville jo ikke kunne vinde over det andet. Overhovedet. På et eller andet tidspunkt vil jeg nok kunne. Jeg kan se, at vi beholder så samme score, men det er så. Ja, den starter ved 5-0. Ja. Men det betyder jo så bare, at så skal jeg bare have udligning. Ja, skal vi udligning. Ja, udligning dig. Så hvis den når at komme op og hedder 6-5, så betyder det så, at jeg har vundet hurtigere over dig, end jeg vil gøre over dig. Change card.
Nej! Hvad fuck? Okay. Nice! Det var et zoom shot! Det var et zoom shot. Det burde være mit signature move. Yes. Yes. Jeg kigger slet ikke på, hvor der er på mappen. Så skal vi tiebreak. Nej, hvor er det skidt. Ej, jeg skal jo vinde over dig. Ej, mere end jeg har tabt til vinde. Det er skidt, det her. Det er skidt. Skidt. Hvordan fuck er det på ultimate? Fortæl mig det. Vil I fortælle dig, hvordan vi gjorde det andet? Du bruger elknappen. Yes. Er det vigtigt, det her? Ej, man, jeg kører dig rundt lige. Men jeg tror bare lige, du er lidt ængstelig for at vinde. Fuldstændig. Jeg tror, du er sådan lidt... Spændende end det der. Det var den sygeste kamp, jeg var ude i det der. Men Christian, du har en chance til at vinde. Chance til for at vinde over. Så jeg skal karakter. Nej. Det vil jeg faktisk godt. Okay. Jeg gider, jeg vil gerne prøve. Daisy. Ja, hun er all around. Hun havde samme stats som Peach. Hvad var Peach? Hun er technical. Jeg var selv ved at... ...putte lidt i boksen. Game point.
en teknisk fejl. Det er godt. Det var ikke en teknisk fejl, det var en positionsfejl. Ja, men jeg kunne til at fuck det op. Det er der, der bliver totalt udspillet. Jeg bliver ikke udspillet, jeg har ikke noget energy. Så må du... Så må du lade være med at positionere dig, så du kan blive udspillet. Det tog lige så lang tid om at spille to kampe, som det tog Rikki at vinde over mig 5. Ja, præcis. Men jeg tænker måske, at hvis det er, du køber spillet, og han køber spillet, ja, så synes jeg, vi skal træne. Og så, når der er gået et par måneder, så tager vi en ny match på stream, måske. Det kan vi prøve at tænke lidt over, ja, når du føler dig klar til at have ham. Så, men med det, så er vi sådan tilfælde med den her let's play Mario Tennis Aces. Så jeg håber, at I har set noget af spillet, og nu har I en grund til at mobbe Christian. Så, sådan er det. Tak til dem, der så med, og vi ses til en anden let's play. Hej hej.